Hvad så, gutter? I dag skal vi her. I dag skal vi lave en prank på min lillebror. Fordi han har været virkelig tavlig. Så husk at like og subscribe. Eller der kommer en sort mand med hjem til jer og bærbøller jer. Det er måske mig. Nå, lad os begynde. Giggle. Okay, Her ser vi min lille bror. Hvis det ikke. Her er han. Nu skal vi pranke ham. Han har en mikropik. Det er kun Ludvig, der har en mikropik. Ingen andre.